I bogen side 146, der har de et eksempel med vores renteformel, hvor man har, at slutbeløbet efter et eller andet ukendt antal perioder, det er 2.000. Det prøver at skrive her. Og det, man satte ind, eller man satte ikke noget ind, det var, fordi der i 2003, der var der 1222 perioder modmærkekraft, og årene efter, der voksede antallet med 5,5% årligt. Hvornår vil antallet af tilfælde være oppe på 2.000, hvis vi antager, at udviklingen fortsætter? Sådan var det. Så vi er nødt til at identificere vores størrelser i renteformlen. Så man spørger, hvornår slutbeløbet på 2.000 nås, hvis man starter ud med 1.222, og man har, en årlig stigning på 1, eller på 5,5%, så det vil sige 1 plus R, det er 1 plus 0,055. Det skal så opløftes i ende. Sådan der. Den ligning vil jeg gerne løse. Hvis man bruger WordMath, kan man trykke Alt L her. Man skal finde variablen N. Og så siger den så, at det giver denne der værdi. Og hvis man gerne vil have den numerisk, så skal jeg trykke på det der N der. Så trykker jeg lige beregn igen. Jeg fik ikke trykket det derfor. Sådan der. Så jeg trykker alt L derop, så løser den det. Og så sletter jeg lige alt det her. Så WordMath får en værdi på 9,2 år, som der skal gå, før vi er oppe på de 2.000 modmærker. Eller antal krafttilfælde. Hvis jeg skulle gøre det i GeoGebra, så skal jeg tage min ligning og kopiere over. Så jeg markerer det, kopierer, går over i GeoGebra, og så skal jeg indsætte det herinde. Sådan der. Og jeg tror lige, jeg fjerner det gangetegn der. Ellers ser det rigtigt ud. Så skal jeg løse den, og det gør jeg ved at trykke herop, løs numerisk. Og det kan den ikke med N tilsyneladende. Jeg prøver at kalde det X i stedet for, se om det gør nogen forskel. Fejlen er selvfølgelig, at vi bruger komma, det må vi ikke. Så godt bruge N. Men det skal være et komma der, undskyld punktum. Og så trykker jeg løs numerisk, og så siger den 9,2. Så hvis jeg skulle dokumentere det over mit Word-dokument, så ville jeg være nødt til at kopiere det med over, så jeg vælger lige at tage det her med, sådan her. Fordi det vil så være min dokumentation, hvis jeg ikke kunne gøre det i WordMath, hvor jeg har det hele over. Så. Sådan der. Og så skulle jeg så skrive en kommentar om, at ligningen løses i GeoGebra. Og resultatet bliver endelig 9,2 år. Så det er helt i overensstemmelse med, hvad bogen får. Men nu skal vi prøve at bruge den regneregel, I har fået med logaritmer, fordi logaritmer har den egenskab, og jeg bruger lige noget kan jeg finde noget der? Nej, jeg skriver det selv. Så vi har den form for bogen, side 147, den siger, at logaritmen til a i x'te, det er lige med x gange logaritmen til a. Så det vil jeg prøve at bruge på min opgave her fra før. Og husk på, som de også skriver i bogen. Jeg kunne lige så godt have brugt den med den naturlige logaritme, altså ln. Så den gælder selvfølgelig også, at ln til a i x'te er lige med x gange ln til a. Sådan der. Så hvis jeg skal bruge de regneregler her, jamen så kunne jeg sige, at det første jeg skal gøre,
det er at dividere med 1,2, eller undskyld, 1222 på begge sider, så jeg vil sige 2000 divideret med 1222. Det må så være lige med de 1,055 opløftet i ende. Og så for at få mit ende ned på linjen, så skal jeg altså bruge logaritmen på begge sider. Så jeg skal sige, og jeg vælger at bruge, lad os bare bruge ln, det er det samme, eller det er ikke det samme, men begge to virker. Så, og jeg får selvfølgelig samme resultat, uanset hvad jeg bruger. Så jeg skal tage logaritmen på begge sider, så der står ln til 2000, divideret med 1222. Det er så lige med, og så tager jeg ln til 1,055. I ende. Og jeg har lige valgt at sætte en parentes om det. Det er bare lige for at tydeliggøre, hvad det er, jeg tager logaritmen til. Jeg havde måske ikke behøvet at gøre det. Sådan, så jeg kopierer lige det her ned og skriver videre. Fordi det betyder så, at de der 1,055, dem skal jeg tage logaritmen til, og så får jeg mit ende ned foran. Så jeg siger n gange det der. Nu har jeg fulgt min regneregel. Og det sidste, jeg skal gøre, det er, at jeg skal have... Nu skal jeg dividere et ln til 1,055 over på den anden side. Så jeg vil... Så driller mit word lige. Der var det. Sådan her, jeg går ned og kopierer, og skal lige rette til. Så hele, alt det her, det skulle divideres over. Så jeg klipper det lige. Sådan der, sletter gangetegnet. Så skal jeg dividere med, sætter divisionstegn, og trykker space, så får jeg ned under brøkstregen, så kopierer jeg det ind. Sådan der. Og det der ellen, det skulle faktisk stå deroppe. Og jeg skal have min brøk med ind. Jeg skriver lige det der eller andet, det kan jeg også godt slette. Divideret med 1,222. Sådan der. Vi sætter lige bort for det der, den lille firkant, der er kommet der. Så hvis jeg siger ln, udregner det her på min lommeregner. Alt B i WordMath. Så giver den 9,2. Og hvis jeg gør det over i WordMath, GeoGebra. Lad os se, om jeg kan det der. Jeg er nødt til at korrigere lidt i det, når jeg kan ikke kopiere direkte. Jeg skal have mit komma der. Så nu dividerer den ln til 2000 divideret med 1222 med ln til 1,055. Og jeg trykker beregn heroppe med ESC, og jeg får 9,2. Så det er måden at gøre de her to ting, enten ved hjælp af CAS eller ved hjælp af regnereglerne for logger, logaritmen.